bam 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 bam. La da da di da la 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 la. Ja, så det var her vi kommer fra. La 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 la. Produciamo rotton cenderello, caro sta bonia bama la vi, en son dorosa l'aria sarara, compara a compagni, giusta doglia paracca giusta doglia. Ja, det er jo det rene grin. Den var fin. Finito, kom her dit. Det er ikke så lange nummer, men... Prøv lige at høre her. Vi har en regering, der ikke kan lide Christiania. En regering, som gerne ser staden lukket ned, fjernet, slukket. Anders Fogh ønsker at normalisere og ændre en del af mit Danmark på en måde, jeg ikke er tryg ved. Jeg elsker staden. Jeg elsker staden mindst lige så meget, som Fred elsker Mary, eller som Laudrup elsker fodbold. For mig, der er det Danmark. Anders Fogh, hvad kan jeg gøre for at fortælle dig den glæde, Christiania giver mig? Min kærlighed til det lille reservat, hvor det skæve, det uforudsigelige, lever og ånder. Anders Fogh, bliver du ikke super stolt, når du møder folk over hele verden, som kender Christiania og smiler ved tanken? Hvorfor skal alting gøres op i kroner og øre? Christiania er et unikt sted i verden, og ja, der er nogen, der har scoret nogle fede boliger. Men siden hvornår har boligpolitik nogensinde været retfærdig? Alle vil gerne se overskud. At have et sted som staden er overskud. Og nu taler man om at lovliggøre. At lovliggøre noget forudsætter jo, det er ulovligt. Men bare rolig. Man kan lukke mange ting. Du kan lukke øjnene, du kan lukke røven, man kan ikke lukke Christiania. Jeg siger, hold fingrene væk, og lad os se, hvad det udvikler sig til. Om at se Danmark med plads til alle, hvor rigdom måles i tolerance og styrke måles med kærlighed, hvor Christiania og den lille havfrue er to sider af den samme mønt. I Danmark var Anders Fogh gået over historien som den statsminister, der gav staden respekt og kærlighed. Prøv at høre her. Vi ved jo alle sammen godt, hvad der sker, hvis de lukker det. Så ender det med dyre parceller og adgang forbudt for fattige folk. Det er der sådan set rigeligere i forvejen, ikke? Anders, kom her og tag min hånd. Så går vi sammen ud og skaber Danmark, hvor man ikke hælder maling ud over folk, og hvor man heller ikke knuser deres drømme. Hvad siger du til det? Skal vi gøre det? Leonard. Hvad er det, du hedder med en Leonard? Olsjanski. Olsjanski.
Kan du fortælle lidt om din historie på Christiania? Hvordan du kom herud? Og ja. Din tilknytning til oprindeligt var? Ja. Det kan jeg godt huske, fordi Niels Mathisen, han var kulturminister dengang. Og jeg gik op til ham i hans... Der var besøgstid om torsdagen eller andet. Jeg gik derop, og så sagde vi, at vi boede 100 mennesker herude. Og jeg havde hørt, at han skulle have arkitektskole og musikskole herude. Og så sagde han, ja, men det var også rigtigt nok. Men det kunne ikke blive de første 7 år, for det havde de ikke penge til. Og så sagde han de glædelige ord, som jeg hæftede mig mest ved, det var, han sagde, men jeg ser med sympati på, at husene bliver holdt varme. Og man kan ikke holde hus varme, hvis man ikke bor i den. Så med den, så gik jeg til vores første møde og gav den meddelelse, at Mathisen synes, vi skal holde husene varme. Der var du allerede flyttet ud. Ja. Så du var en af de første 100? Ja. Og det var en kold vinter, det var meget koldt. Det var i og for sig en styrke, det var så koldt, for kun de seje, dem der virkelig ville noget med det, der kom mange fra inden fra huset i Magstræde og fra fabrikken herovre på den anden side af Prinsessegade der kom en masse narkomaner herind, så det blev et af vores hårdeste problemer, det var at få skilt stofferne og få nedtrappet vores narkomaner og indtage den kamp. Og det blev en kamp, som kom til at berøre hele Christiania, for der skulle meget til. Og jeg havde et hæftigt eventyr med 20 narkomaner og 20 hjælpere, 3 måneder nede i Luxor i Egypten. Vi spurgte, er der nogen, der kan hjælpe os med 20 narkomaner? Det var lige meget, alle folk flygte, når man bare nævnte navnet 20 narkomaner, du ved så. Men præsident Sadat i Egypten, han sagde, at han ville altid være ven, hjælpe syge mennesker med sol og god mad. Så det var det land, som tog imod os, så der blev vi så nede i 3 måneder.
BBC and my Kenneth. At Christiania er et fantastisk sted, hvor der bliver udsluset en masse ting, som ville have eksploderet andre steder, hvis man ikke havde haft Christiania. Man skal forstå, at Christiania bliver brugt af mange mennesker hver dag. Jeg tror, vi har 10 guider, der viser folk rundt i grupper. Men det er nu ikke dem, jeg tænker så meget på. Men det er dem, der sidder rundt hverken på, både på Sundholm eller små værelser, hvor de gået fra kogen på grund af druk eller noget andet. De sidder herinde alle sammen. Hvad der er mange af, det har jeg altså konstateret ved at spørge dem af. Der er mange skizofrene herinde. Der er mange ulykkelige mennesker, men de finder alligevel en social samvær. For det er meget sjældent, der er slagsmål og noget i den retning. Og der er en vis justis. Især der, hvor jeg kommer, det er i Woodstock. Det er et af de meget besøgte steder her i Christiania. Hvad kan jeg ellers sige? Det med kulturen, og der er forskellige spillesteder på Christiania, jeg tror, det hænger sammen med, at der også er et hasmål. At spillestederne altså lokker folk til med hasen.
Det kommer vel af, at vi har musikloppen, ikke? Og vi har forskellige grupper, der spiller her, ikke? Og alle dem, der spiller, de gør noget for at se for folk drevet derhen, hvor de spiller. Når det er sådan en god ting at spille og synge og lave musikken. Det skal der nemlig hele tiden være, ikke? Musik, det er noget guddommeligt. Det er sgu ikke noget, man sådan kan gøre. Det er ligesom med malerier også. Den ene ser det ene i den, og den anden ser det andet i maleriet. Nu sidder jeg og kigger på en plakat der over storbyen der, så op for Frelserskirken der, og ser hele vores lille landsby. Landsbyen i storbyen. Så kan det bringe, sådan så folk kan blive farvet og føle sig bedre måske. Det kan være, at det letter deres samvittighed. Der er nogen, der er værre end dem selv. Jeg ved det ikke. Så det er godt for Danmark at have en prygelknap? Det er altid godt at have sådan en. Men jeg ved ikke, hvordan vores nye statsminister han ser på det, men han har vist lovet. Og hvad han lover, det holder han så af. Vi skal nok få fjernet den by derude. Så du tror, Christiania vil lukke? Næh. Og hvorfor vil du spørge? Ja, hvorfor tror du ikke? Fordi jeg ved, herren holder hånden over Christiania, ellers er den ikke nede her 32 år. Og
Det hjælper da ikke noget. Vi har en statsminister, der tror, han kan kæmpe imod vores herre. Så enkelt er det. Så du tror på Gud? Ja, det må du efterhånden være nået frem til dit. Ikke? Jo. Ja, i høj grad, for ellers har der ikke været noget Christiania. Ser børnene i Christiania komme cyklende i de små vogne, som er fabrikeret herude. Og som ses overalt i byen faktisk. Christiania Bike. Fire unger i hver vogn. Og så en dame eller herre til at passe og køre den. Og de kommer rigtig ud at køre. De kommer både til strand og til skov. Jeg kan se, at de har det rigtig godt. Det glæder mig, at vi har en institution, der fungerer. Også hvis du vil have arbejdet, så kan du få det dernede. Det glæder mig også, at vi har et sted, der hedder Morgenstedens, hvor du kan få den pragtfuldste suppe, den fineste mad. Alt sammen biodynamisk. Det er et eller andet sundhed. Sundhed er godt. Sunde tanker. I det hele taget, at leve nu og elske nu, elske sine omgivelser, forsøge at tilgive sine fjender. Jeg tror, det er meget svært, men det kan lade sig gøre. This is how we do it.
really good game. And ladies and gentlemen, come on. One more time. Who are we? We are the funky men. Funky, say club again. One more time. We are the funky men. Make the swing, go make the scream. Right on, right on. We are the funky men. Hey, hey, hey. Make the swing, make the scream. Hey. Go make the screen.